Hoja, hoja, hoja. Og som sædvanligt falder alle ned for alting. Der er noget sødt over det. Skal du jo sige. Nej, jeg skal ikke. Au! Det der var der ikke noget sødt over, hvor vi bare er for tæv. Er det så sødt? Synes jeg også. Hehehe, okay. Jeg var heller der. Ah, jeg kan ikke se noget, hvor jeg er henne. Okay. Dem der har lavet det her, er godt nok. Ah! Vi kan ikke stå flere på den. Den, okay, klar. Her. Op. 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 Faldt du ned igen? Ja, og ved det. Det brænder. Jeg føler ikke, det her det specielt har lidt for mig. Nej, det gør ikke så godt for dig. Jeg tror, jeg skal ned. Tror jeg også. Hvis det er grisens numse. Er det grisen, der er her? Ja, Garrett. Du tager resten, garage. Boss, at least some came here. Please get me out of... I'm scared to come with the garage now. Hvad fanden kommer vi til garagen? Er så færdig basement? Ja. Okay, then we go to garage. Nu kommer vi ud til garagen. Jeg slagte lige de her dyr, fordi de fortjener ikke at leve små uslige møgdyr. Slag det kø. Dø, linse! Nå nej, du har sat det der mug drop fra. Okay, så skal vi kun til garagen, og så burde vi være færdige, tror jeg. Then we just need to go to garagen, then we bare færdige, baba. Au! That's mean! Ej, ej, jeg dør, jeg dør. Hey, Anne, jeg er et liv. Du kan vel dræbe dyr, og det var et svin, okay. Åh. Oh. Du elsker mig. Mm. Den kommer vi ud til garagen. Det er den, der er både rester. Hvad er vi går til det brødrester. Vi går til det brødrester. Vi skal gå til brødrester. Okay. Du. Benny, sådan. Fuck, du er smuk. Du er lige mod. Det klæder dig. Nu kæft, kunne godt, okay. Ja, jeg kunne godt, dit bare slide i hovedet. Complete quest in basement først. Okay. Så løber vi. Der. Au, jeg blev slået ind i væggen. Jeg banker dem lige. Sådan der, løb. Der er en dinosaur. Fandt du en dinosaur? Gav os. Yeah. I know, this guy is ugly. Welcome to Garage Bus. This is the last location of this map. You still have a quest to complete. First, you need to climb up the... on the shelves and find lost sheep. Second quest is to find a way to the top of Andrew's mom's car. There's a piggy waiting for you with points. Third quest is to collect as many points as you can. Yes, and the most important quest is to find a secret entrance where you can end the game. Good luck. Okay. Vi skal op her. Vi skal op her, genius. Man kan gå op flere veje. Jeg tager den her. Der er også en derovre ved bilen. Men lad os bare lige starte med den her. Det virker mest overskueligt. For bare slide i her. 5. Hvorfor står den i 5 oppe i hjørnet? Jeg tror det er liv. Er det liv? Ja. Vil det være sejt, hvis den er opdateret? Ja, faktisk. Bare nede, når man døde. Bare sådan, 0 liv, boom. Game over. Now, you're just a penis. Så helt pænt, Ben. Undskyld. Siger du? Jeg kan ikke gøre for at spille City 6, selv når du er væk.
Det er dig, der taler grimt hele tiden, Fuck dig, siger det her, okay. Faldt du ned, nej, jeg var tæt på at falde ned. 2 sekunder, min mor ringer til mig. Den anden take it because Annie is a sweet little girl, who also always answer his mother. Det ved ikke, hvad mening det gav. Sådan der. Golden carrot. Kan man ikke? Det kunne man. Hvad laver jeg egentlig her? Wow. Det var spild. Så meget spild. Det var nok det mest spild ever. At hoppe herned. Okay. Så her var der ikke mere, hvad jeg lige kunne se. Se med det her bare slide i hovedet. Der er ikke så meget, man kan se egentlig. Det er sådan lidt like, fuck shit. Nå, godt ud. Den du ævler. Ja. Det er forvirrende at sidde og tage med min mor og mobilen, og så samtidig have dig i det ene øre. Ja. Okay, tape til mig. Jeg har klaret det der. Der er nogle points og noget. Vi skal herover. Don't ask me why. Don't ask me why he says that. Hvordan vil vi have, når vi skal komme derop? Ah, vi skal den her vej. Han troede, du havde styr på dig. Det troede jeg også, jeg havde. Jeg troede, du havde styr på dig, Benjamin. Okay. Oh, do not call me dark. Benjamin? Har lige en mund. Benjamin? Do not call me dark, please. Benjamin? Spring. Benjamin? Spring, sagde jeg. Benjamin? Jeg fortsætter indtil du svarer mig. Ja. Jeg elsker dig. I lige måde. Checkpoint. Den får vi brug for. Don't hurt yourself. For the love of God, you said we shouldn't hurt ourselves, and then you come with this shit. Klarede jeg ikke så det gør. Buzz Lightyear power. Buzz Lightyear power don't work. Buzz Lightyear power. Du er en ass. Anna, du kan ikke bare stack på spring. Jeg kommer over. Nej, pis. Der er en der. Okay, så man skal bare finde den helt rigtige måde at gøre det på. Det er når den... Når man ikke kan få meget tilløb, typisk. Jeg bliver sur. Anne? Hvad er så din løsning på det her? Her er min super løsning igen. Ryk dig. Vil du have en lettere løsning? Nej, mere. Den har nok. Jeg troede, du sagde, den var nem nok, skat. Nu kæft. Turn it off. Ups. Hvis du havde gjort det, mens jeg var i gang. Ja, der var Westone. Jeg tror ikke, vi skal ud der. Jeg tror slet ikke, vi skal være der. Checkpoint. Nå, så der var nogle dyr i nogle vogne. Op.
så ville jeg kunne svare dig på, hvor vi skulle herfra. Kan jeg bare ikke. Oh, ja. Men det kan du tydeligvis. Ah! Så vi alle ved, at jeg er mere klogere. Mere klogere. Mere klogere. Mere intelligent. Bare, jeg er bare ikke grammatisk anlagt. Ja! Nå, hvad sagde den dog? Hey, den kiste dernede. Den der. Now I want sheep shit in my head. Hihi, jeg har fået sheep shit. Flere coins og buer. Anne? Ja. Hvor er du henne? Der. Kom her. Hey. Her, sådan. En af de her birdien. Den der, den har vi... Har vi? Dammit, det er så smuk ud. Prøv lige at kigge. Jeg ved ikke, du må kunne genkende, men du er stadig læst med som høj. It's a planet. Det er den her piggy. Hi boss, look up there. Anna's mom's car. The poor piggy don't know how to get down. Please find a way to help her. Okay. Det er ikke sådan nogen rig, så jeg er blevet blind. Heller ikke, ja. Men vi finder hende. Kom så, videre. Ja. Dø. Se på Ventura. Okay. Ah. Ikke op. Au. Nej, kom op igen. Sådan der. Au. Så det bare... Åh, man kan komme op her. Det er derfor. Skat. Skat, tape til mig. Kom on. Gå helt bag os, Mr. Crouch. Okay. Crouch. Og så gå bag os. Højja. Imens klarer jeg det som en lille lort op. Bliv lidt ned på trappen. Højja. Højja. Checkpoint. Sådan der. Og du selv, jeg skal lige have hele noget liv, fordi ellers så ikke rigtig på døren. Fremme, Buzz Lightyear. What the hell? Okay, en af os hopper i gangen. Jeg finder mig andet ved hop. Okay, vent der. Checkpoint. Destroy it. Okay. Do we need to do that again? No, wait. What the? Det er bare ikke, vi står på samme blok. Sådan der. Ja, et løb tilbage. Ja. TP'er du lige? Oh my god. Jeg klarer den. Seriøst? Nej. Checkpoint destroyed. Destroyed? Kan vi ikke nå den der? Jo, jeg kan. Sådan der.
Nå ja, nu kan jeg godt se grisen. Hvor er grisen? Den er oppe på toppen. I see. Anne, jeg har fundet vejen. Den vej, go with me. Det er lige her. Op her. Vent lige, jeg skal lige lade sig slukke den. Nej, vent lige. Vi skal først gå op og så. Sådan der, så op og så tænd den. Au! Au, bam! Ups. Men jeg tænder det igen. Det var ikke særlig pænt gjort. Hvad sagde du? Det var ikke særlig pænt gjort. Jeg ved. Undskyld. Hvad skal jeg så gøre nu? Det skal jeg videre, tror jeg. Nej, hvad er det? Så burde der være et eller andet her, som... Jo, her rundt om. Tænk lige døren. That must be a joke. Det er da svamp. Har du nogen god idé? Trollalalala. Ingen har set noget. Turn it off for the love of God. Oh my god. Det var lidt komisk, skat. Slukker lige. Ja, man kan gøre op her i siden. Men man kan også fortsætte den vej, hvis man har lyst til det. Jeg er død. Jeg gider ikke at dø mere. Ja, det bliver skøre oven i hovedet. Det er ondt. Hup. Oh my god. Hup, hup, hup. Hup, and... Den hump. Hej. Det er nogle flotte hop, du laver, skat. Jeg ved, det er simpelthen så fantastisk til det. Okay, så længe lortet ikke bevæger sig, så kan jeg gøre. Det her, det er jo bare noget. Det kan selv jeg. Det kan selv andet, så er det bare let. Hvad der? Det er noget checkpoint. Sådan der. Bonus point. Hvad er der bonus over det her? Haha, karma. Jeg bugged det op. Lad os så komme ind. Okay, nu kommer de, nu kommer de. Bam! Han er ind her. Vent lige. Hvor er de sådan, I think I get it. Go to sleep. You may not rest now. There are monsters nearby. Mm. Du snak dem, skat. Hvad? Du kunne snak dem, men de går, men de er jo gode. Hvad er egentlig det? Sådan, vi kan godt sove nu. Sådan. Så det lyder da også noget sove rigtigt, okay. Fuck dig. Hey! Sådan der. Lad os komme videre. Checkpoint! Jeg hopper lige her på serveren her. Nej, nej, så tjekker jeg bare lige her. Okay, jeg hopper videre, så tjekker jeg. Ben! Banan! Banan! Jeg bliver voldtaget af zombier i det. Ja, jeg har dem. Kom så op med dig. Up. Lad os se. Hop. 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 Dø. En brand. Ej, det her, det er bare larm. Det er da bare irriterende.
For mig der bugger du totalt, når du går forbi dem. Lad os se, om jeg kan komme videre. Jeg føler, jeg gør ring. Det forvirrer mig. Ja, det gør du ikke. Den har jeg ret. Vi skal lige fjerne det point der. Ups. Oh. Så nu er det ikke noget, du går ind i det. Nej, så ryk dig! Au. Skal jeg prøver at ødelægge det. Sådan der. Følger du med? Ja, ja. Det var et point over her. Vi skal rundt om. This way. I found it. Den der. Godt skat. Checkpoint. Jeg gider ikke gennem den maze. Ingen anden se. Vil du springe først? Okay, skal jeg springe først? Hvad er det, fordi jeg ikke har til løb på? Sådan. Sådan der. Seriøst. Stay away from my bin. They stay away from my friends, stay away from my bin. Stay away from my bin. Den er vej, ja. Kiste. Almost there. You're almost there, don't give up. Jeg går den her vej. Jeg går den her vej. Fortsæt den rigtige vej, så går jeg lige ind og henter det der her. Vent. Hvad gjorde jeg lige der? Nå, se vi vent så. Nej. Jeg tror vi skulle den her vej, skat. Det tror jeg ikke. Det tror jeg. Der vil ikke lige lade være den anden vej. Okay her. Ja, det er din. Go, boss! Go! Men lige så skal vi måske springe ned på den der, så videre over på den der, så... Nej, vi kunne gå ind her. What? Hvor kan man gå ind? Ah. Smart. And the bone... And this is the bone zone. Now count your hits of planet tokens and place them in each wooden frame in each mini room. There are frames in each other room. Skal vi smide på coins i dem? Nej, her skal vi smide uger i, tror jeg. And your pizza planet. Nej, her skal du smide de der slime balls i. Her. Hvor? I det der item frames. Eller i hvert rum, hvor mange har du? Jeg har 10. Jeg prøver at fylde dem alle sammen. Ja. Dup. Der skal ikke bruges flere her. Jeg bruger en masse her. Ja. Ja. No more here, I think. Jeg går bare igennem det her. Så vil de have en der. Der. Og en der. Og hvad er der egentlig der? Der er intet, okay. Og så har jeg en tilbage. Okay, jeg er ved slutningen nu. Lad os se, hvor god base range er. 1-20, what point, any, hvor mange pizza-planeter havde du? 10. Okay, så den er. Jeg kaster også lige al min. Det er 144 point. Jeg er færdig. Ja, 104 pitch black. Vi vandt den. Vi redder aldrig grisen. Okay. Du ved hvad det betyder. Og så var der en der, hvad points. Så var der from order. I hope you were enjoying my fine world's hard work, but nice work. I created this map to take you back to your childhood and bring back the best memories. I hope it was a good journey for you. Skal. Now if you wish to thank me for the map, please go to Planet Minecraft project site and leave diamond fave and comment. Also, you can leave like under the map trailer. Fuck det der. If you're doing Let's Plays on YouTube, please add description link to my YouTube channel Picture Logita. And link to the site with my social media map. See you soon, my next week, something. Sincerely, Pitch Black. Okay. Der kan man så lægge link til Annes kanal.
link til hvor man kan downloade mappet i alle episoderne, og hvad? Jeg kræver, der bliver lagt link til min kanal. Vi skal lige finde ud herfra. Der. Og så kommer der også til, ja, det ved jeg ikke, kig ned i beskrivelsen bare det hele taget. Au, Ben, hvad sker der? Jeg skal til at redde grisen. Ja, men jeg faldt ned i gulvet. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Du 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 du. Hallo. Jeg ser, hvad grisen snumse siger. Jo, skat, den vej, hvor du gik, der skulle vi have reddet den. Nå. Nå. Fuck that, we kill it. You wanna blow the last pickup? We blow the last pickup. Og så er jeg altså ikke andet end at sige godmorgen. Håber I har nyt Let's Play'en. Læg en kommentar med den næste map vi vil se, så kan det være vi tjekker det ud. Og ja, bare i det hele taget. Anne, vil du afslutte det? Sige nogle magiske ord. Kaboom!